Velkommen til Københavnerliv, en ny kulturkanal, der vil guide københavnerne igennem byens mange kulturtilbud. Få inspiration til nye smagsoplevelser, kom med bag facaden til premieren på de seneste teaterforestillinger og forrest i køen, når nye butikker åbner. Lad dig inspirere af kunst, film og foredrag. Københavnerliv giver dig det hele. København er en gammel og smuk by. En by, som turister flokkes til. En by, som vokser sig større og større hver måned. Ifølge Københavns Kommune får København hele 10.000 nye borgere om året. Det betyder, at der er et stort behov for nye boliger. Den store tilflytning har skabt en by i rivende udvikling, hvor nye områder som Ørestaden, Nordhavn, Teglholmen, Carlsbergbyen og snart Jernbanebyen er vokset op som nye bydele. Men det er ikke alle, der er tilfredse med de ejendomme og boliger, der bygges. En ny bevægelse og forening ved navn Arkitekturoprøret er opstået i protest mod den byggestil, der har præget København i årevis. I deres manifest skriver de, at alt for meget nybyggeri yder ikke de danske byer retfærdighed. Når nye bygninger skyder op i gamle byområder, er de alt for ofte en forregnelse af byen i forhold til de ældre huse, de ligger opad, og nye byområder er mere kendetegnet ved monotoni, tilknappethed og knaldhårde overflader end ved et hyggeligt og rart bymiljø, hvor mennesker i kød og blod har lyst til at opholde sig. Det, man ikke må glemme, er, at hvis et torv eller et byrum skal fungere, så er det ligesom en stue. Der skal være nogle ordentlige vægge. Man kan ikke bare have et gulvtæppe og sige, se, nu har vi en dejlig stue, her kan I sidde. Væggene skal danne rammen rundt om et byrum, og det er altså husfacaderne. Og hvis de er døde syge, så fungerer det ikke. Hvis det er sådan noget som Nyhavn, så fungerer det fantastisk. For det er som et tapet, ikke? Folk er jublende glade for at sidde der. I Aarhus er der en å, og så er der en lille stump af den å, hvor der er rigtig sjove huse. Der sidder folk i hundredvis, og så er der en masse andre bygninger, som er kontorbygninger. Der er der ingen, der sidder. Københavnerliv mødtes med foreningens formand, Jep Loft, til en snak om bevægelsen og til en tur rundt i byen for at se eksempler på det gode og det dårlige bymiljø. Jeg hedder Jep Loft, og jeg er her, fordi jeg er formand for Arkitekturoprøret. Det er en svensk bevægelse, der har kørt i 5-6 år nu, og har bredt sig til Danmark og Norge og Finland og Estland og flere andre lande. Og der er over 50.000 på Facebook i Sverige. Vi er 7.500 snart i Danmark, og der kommer hundredvis af nye hver eneste uge. Så der er virkelig folkelig opbakning, og der er to ting, vi gerne vil gøre opmærksom på i Arkitekturoprøret. Det ene er, at vi synes, man skal passe på vores byer. Man skal lade være med at rive huse ned og bygge store, grimme, brutale, nye huse ind i de gamle bykerner. Det har man ikke været god til, eller det har man gjort alt for meget i de sidste mange år. Og det andet er, at vi er kede af alt det nye byggeri, der kommer. Hvorfor kommer der ikke nogen sjove byer ud af det? Der kommer en masse huse og sikkert gode lejligheder og alt muligt. Men tænk, hvad der kunne være bygget, hvis man havde rigtig skabt gode byer. Og det synes vi ikke rigtigt, der er sket i 100 år. Og hvis vi nu skal ud og gå en tur her i København, så vil jeg gerne tale om bymiljø. Altså byrum. Steder, hvor vi gerne kan lide at komme, og hvor vi kommer, fordi vi føler os glade og trygge. Og vi kommer, selvom vi ikke nødvendigvis har et ærne der. Vi taler, og vi har gjort rigtig meget for naturmiljø, og vi kan alle sammen godt lide at komme i skoven. Og vi passer rigtig godt på naturmiljøet. Der er en lovgivning, der passer på naturen. Men vi kan også godt lide at komme i byen, og det er det, vi skal nu. Og vi passer ikke på vores bymiljø, og der er ikke nogen lovgivning. Der er ikke noget, der beskytter byen mod at blive ødelagt. Og derfor er det, jeg meget gerne vil snakke om bymiljø, og hvad der gør byrummene gode, at ikke vil snakke om arkitektur. Det er noget helt andet.
det fører ikke rigtigt til noget. At snakke om arkitektur, det er ligesom at snakke om moderne kunst. Vi bliver aldrig enige, det skal vi heller ikke være. Og det kommer ikke, der kommer ikke nogen konklusion ud af det. Hvorimod bymiljøet, der tror jeg hurtigt, vi kan blive enige om, at her er dejligt. Her hvor vi er, og det er der mange andre, der også synes. Og der kommer, man er turist i sin egen by, og turister kommer til udefra og se, hvor mange caféer der er, hvis de ellers måtte være åbne. Hvorimod, hvis vi tager ud i Ørestaden, hvor der har været en masse fine arkitekter på spil, så kan vi se, at det er der ikke rigtig kommet noget bymiljø ud af. Og det skyldes jo, at hvis man lægger vægten på arkitektur, så skal man jo bruge de værdinormer, der gælder for god arkitektur. Og i de sidste 100 år, der har det været modernismen, funktionalismen, modernismen, i hvert fald en tankegang, der gik ud på, glem alt om fortiden, nu skal I bare se, at vi bygger noget, der er moderne, men ikke nødvendigvis menneskevenligt, mange gange brutalt, hensynsløst. Og hvis det er de værdinormer, man bruger, ja, så kommer der ikke noget godt ud af at snakke om arkitektur. Så derfor siger jeg, lad arkitekterne tale om arkitektur, gerne for min skyld. Men det kan jeg ikke bruge til ret meget. Jeg vil meget hellere snakke om bymiljø. Og det er det, jeg synes, vi skal se på i dag. Hvor er de gode bymiljøer? Hvor er det, det er gået galt? Så når I med jeres arkitekturbrør, som det I gerne vil opnå, det er en debat omkring bymiljø. Ja. Snarere end det er om, hvad er smukt og hvad er pænt. Ja, ja. Altså, det med at være smukt. Hvis du tager til Italien eller Frankrig, så er det jo som regel ikke for at tage på badeferie. Så er det fordi, du elsker alle de byer og de hyggelige små torve og så videre, der er rundt omkring. Men Frankrig og Italien har været langt bedre til at passe på deres byer, end vi har i Danmark. Men hvis du så kigger på det enkelte hus på sådan et fantastisk torv, så er huset egentlig grimt. Det er sådan fuldstændig almindeligt firkantet hus med kvadratiske ruder, der er ikke engang sprosser i. Der er ikke nogen særlige udsmykning eller noget. Og alligevel er det så smukt, fordi det danner en helhed. Og det gælder også mange af de huse, vi skal se på nu. Det er ikke fordi, de selv er fantastiske. Jeg synes nu altså, de er sådan et hus som det der, synes jeg, er fantastisk smukt. Men det er ikke det, der er det vigtige. Det er, at de sammen skaber et bymiljø, som vi alle sammen godt kan lide, og som vi føler os trygge i. Og det er jo det, vi ikke har kunnet med det moderne byggeri. Når man går rundt ude i en forstad og kommer til en S-togstation om aftenen, så føler man sig ikke specielt tryg. Men hvis man går op ad den metrostation, der ligger derhenne, så tror jeg, man føler sig ret tryg ved at gå rundt her. Og det har noget med bymiljøet at gøre. Ja, at der er mennesker, der er mange huse, der er mange døre. Folk kommer ind og ud. Det er ikke en stor blok, der ligger ude frit. Det er huse, der ligger i kvarterer, og hvor der skabes nogle trygge vægge for nogle gode byrum. Hvordan man skaber et attraktivt bymiljø, det kom jo helt af sig selv i de første mange hundrede år i alle de danske byer. Gaderne her er jo nærmest vokset op organisk. De er ikke planlagt ved et skrivebord, hvor der er siddet en mand med en lineal og sagt, nu skal vi have en lang lige gade, og skal med nogle store firkantede huse osv. Og det er det, jeg tror, man skal vende tilbage til. Kigge på, hvad der virker, og så bruge det, i stedet for at sidde med en lineal og planlægge og sige, nej, vi er ligeglade med fortiden, nu skal vi tegne noget rigtig smart osv. Det kommer der ikke noget godt ud af. Jeg kan næsten ikke pege på et eneste eksempel, og jeg kan pege på så mange forspildte chancer. For alle vores havne, ikke alene i København, men i næsten alle de danske havne, har man inden for de sidste 20 år fået plads til nybyggeri, fordi nu skal man ikke bruge kulpladsen og tømmerpladsen og det andet længere. Og hvad er der kommet? Kedelige boligblok, der bare ligger der. Tænk, hvis man havde skabt et rigtigt bymiljø rundt omkring en havn, som Nyhavn, som de bornholmske havne, som alle de havne, I finder nede ved Middelhavet. Man kunne få nogle fantastiske bymiljøer ud af det. Men det har man bare overhovedet ikke gjort noget for. Er en del problem måske ikke, at der måske netop mangler en byplanlægning? Altså det kan du godt sige. Om, hvordan skal det her havnemiljø være? Ja, det kan du godt sige. Jeg tænker med at få lov til at lave prestigeprojekter. Men hvis man skal have en bedre byplanlægning fremover, så skal den være menneskevenlig. Den skal være baseret på det, der virker.
Man skal ikke sidde og tegne noget, der ser smart ud. Man skal sige, vi skal skabe et miljø, hvor folk kan lide at være, og hvordan ser sådan et ud? Det er som regel mange små huse, der ligger tæt ved siden af hinanden, og danner en mangfoldighed, men på en eller anden måde med alle husene er forskellige. Ikke store ens huse, eller masser af ens huse. Det bliver kedeligt. Nu går vi her i Kompagnistræde. Ja, det er det klassicistiske København. Den byggestil, man havde i slutningen af 1700-tallet og første halvdel af 1800-tallet. Og det er for mig hjertet af København og den danske sjæl, hvad angår byggeskik. Det her er noget af det flotteste, ikke alene i Danmark, men i hele verden. Og det er også kendt. Jeg tror, at alt hvad vi har af bymiljø, der er det her det eneste, der virkelig løfter sig op i international klasse. Og det paradoksale ved det her byggeri, det er jo, at de huse, vi ser her, er bygget på et tidspunkt, hvor Danmark var så fattigt, som det aldrig nogensinde har været før eller siden. Byen brændte 2 gange i 1728 og i 1795. Og så kom englænderne og bombede den sønder sammen og tog flåden, der var byens største arbejdsplads. Og staten gik bankerot, og vi mistede Norge. Og det har aldrig stået ringere til, end i begyndelsen af 1800-tallet. Og så fik man bygget de her huse. Kan det gøres flottere? Og så siger man, nej, vi kan ikke bygge sådan, som vi gjorde i gamle dage. Det er alt for dyrt. Altså her kunne man bygge de her huse, da man ingen penge havde. Jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle gøre det. Om det der er mursten eller beton, det er ligegyldigt for mig. Jeg kan ikke se forskellen. Det er alligevel et pudset hus. Du får ikke prisargumentet, det er ikke noget. Nej, jeg køber det overhovedet ikke. Jeg mener, at selvfølgelig kan man bygge pænt, uden at det skal være meget dyrere. Når man taler om, at man ikke har råd til at bygge pænt, og det er fordi, det skal være billigt, og det bliver så grimt, det tror jeg ikke på. At bygge et almindeligt hus, som dem vi ser her, I kan se, der er jo ikke nogen særlige spir og tårne og mærkelige ting. Det er enkelt, det er elegant, det er tidløst. Men man bygger ud i Ørestaden, så laver man dobbeltv'er og 8-taller og alle mulige mærkelige huse. Det må da være meget dyrere. Så argumentet om, at det er et pengespørgsmål, det køber jeg ikke. Og som tidligere sagt, det kan da godt være, hvis det var lidt dyrere. Men så får man pengene igen mange gange ved at skabe et bymiljø. Får man højere huslejer, højere værdi, fordi man får mere tryghed, man får gladere borgere. Så når du for eksempel kigger på et sted som Ørestaden, og det måske ikke har fået det liv, man måske godt kunne tænke sig, det skulle have haft, derfor når man kigger på de der arkitektplaner, så er et af dine argumenter så, at det er simpelthen fordi, at de ikke har fået bygget på den her slags måde. Ja, altså jeg mener, at man har bygget den her modernistiske stil gennem de sidste 100 år. Hvert hus skal være et kunstværk. Det skal ikke indgå i nogen større handle, i nogen større sammenhæng. Og man tænker ikke i bymiljø, man tænker i arkitektur. Det kommer der ikke noget godt af, i hvert fald ikke så længe, at den dominerende arkitektoniske retning af modernismen, fordi den er ikke menneskevenlig, den er brutal og hensynsløs på mange måder. Hvorimod det her, det er jo folk, der bare har, de spiller alle sammen efter de samme regler. Der er ikke 2 huse, der er ens. Det giver liv, at de alle sammen er forskellige, har forskellige farver. De har alle sammen døre. De har vinduer, der står op i stedet for at ligge ned. Men de spiller efter de samme regler. Der er ikke et af husene, der siger, se mig, nu vil jeg være helt anderledes. Nu bygger jeg helt forskelligt fra alle jer andre. For det slår det i stykker. Og det er det, vi ser på mange torve i byerne. At et enkelt hus kan ødelægge det for alle de andre, og det er så ærgerligt. Det bymiljø, vi går rundt i her, det har alt det, som er godt for et bymiljø. Så der er samlingspunkter, der er torve, hvor folk kan komme. Der er gader, der ikke er lige, og stræder, nogle er brede, nogle er smalle. Der er diversitet. Og hvis vi skal sammenligne bymiljø og naturmiljø, så kan vi sige, at det her det svarer til en naturskov, hvor der er gamle træer og nye træer og forskellige ting. Der er diversitet og der er variation og alt muligt. Hvor de nye bykvarterer, de kan sammenlignes med en plantage. En lang række af fyrretræer, som er ens, kedelige,
og hvor der heller ikke er nogen noget dyreliv eller noget, fordi der savnes den diversitet. Så man kan drage paralleller mellem bymiljø og naturmiljø på en hel række punkter. Og derfor er det ærgerligt, at man ikke har lært mere, når man bygger byer, når nu man på naturens område virkelig har forstået det. Loft og resten af arkitekturbrødet er ikke kun utilfredse med de bymiljøer eller samme, der har defineret København de senere år. De er også utilfredse med arkitekterne. De synes nemlig, at arkitektstanden har svigtet ved på den ene side at ville dominere debatten, og på den anden side ved ikke at sige fra og udøve selvkritik. Om arkitekter skal lytte mere, det vil jeg sige ja til. Jeg synes, arkitekterne har distanceret sig fra den almindelige befolkning. I mange år har de været helt uinteresserede i, hvad almindelige mennesker mener. De har sagt, I er jo ikke fagfolk, I har ikke forstand på det. Det er os, der ved, hvordan det skal være. Det er altså ikke gået godt. Det er faktisk ført til en meget kedelig byggeri. Så ja, arkitekterne skal prøve at komme i kontakt med den brede befolkning og lytte og se, hvad det er, folk gerne vil have, og ikke være så bange for, at nogen siger, at det er jo prestige, og det er jo nostalgi, og det er jo romantik. Det kan godt være, men det er da meget bedre end noget stort, grimt beton, som ingen kan lide. Det, der er galt med arkitektuddannelsen, det er, at hvert hus bliver betragtet som et lille kunstværk i sig selv. Og når du læser bøger om arkitekturhistorie, om alle de bygninger, der fremhæves, så står der alt det gode, man kan sige om bygningen, der står aldrig. Passer den ind i området? Skaber den et bedre byrum, end der var før? Og det har ikke indgået i uddannelsen. En by består af helheder. Og det gælder om, at man gør de helheder bedre, eller ikke slår dem i stykker. Hvis man laver et brutalt nybyggeri og siger, nej, det er kæmpe flot arkitektur, godt nok passer det overhovedet ikke her, så har arkitekterne ikke interesseret sig for det. Hvis du læser om Nationalbanken i København, så står der en hel masse om den. Der står aldrig, den ødelagde en hel karré, gjorde den fuldstændig mennesketom, og det fine bymiljø, der var på Gammelholm, det er nu slået i stykker af en stor bygning. Det skulle indgå i arkitektuddannelsen, at skabe helheder, og ikke tænke i enkelte isolerede huse. Arkitektuddannelsen har manglet det at tage hensyn til omgivelser. Den har sagt, nej, nu bygger jeg noget rigtig brutalt, som er helt anderledes. Så håber jeg, at folk lægger mærke til mig. Okay. Og det har vi set så mange år, og så mange eksempler på. Nu er det ikke interessant længere. Selvom Loft er utilfreds med store dele af det nybyggeri, der har præget København, begræder han også en række projekter i den gamle del af byen, hvor bygherrerne har fået tilladelse til at rive ned og bygge nyt. Det har, ifølge ham, ødelagt steder, der ellers var gode bymiljøer. Nu står vi her på Bremerholm og hjørnet af Lille Kongensgade og kan se noget, der er gået rigtig galt. Der, når vi kigger ned af Lille Kongensgade, så kan vi se, hvor flot den ene side er, ikke? Med skinbuksen og parnasse og hvide svinestue og alt muligt. Og hvor død kedeligt den anden side med magasin er. Der lå Kong Hanses boder. Der lå huse tilbage fra Kong Hanses tid, 1500-tallet. Og dem rev man ned for at stille det der op. Og det kan man jo godt græde en hel del over. Hvis vi så kigger ned ad Bremerholm, så ser vi en anden ting, der er gået helt galt. Her lå en gade, der hed Holmensgade, som var meget smal. Og der var selvfølgelig gamle, fine huse hele vejen. Og her var der også et hus. Der var en lille gade, der hed Indegade, og så var der en karré her. Der var ikke engang noget lille torv. Nu kan I så se, hvad der er kommet. Ikke? Glas og stål og en død kedelig gade. Og det er bare så trist. Der er ikke noget bymiljø i det der. Men hvis vi nu går lidt ud og kigger ned, så kan vi se, at der ligger lige nogle huse, der har overlevet, der strider frem. Og de huse, der de pæne huse, er bygget i 1970'erne. Og det er jo fantastisk. Det var Københavns Kommune. Alt lignede et bombekrater her, efter man havde lavet gadegennembruddet og reddet husene ned. Og så sagde Københavns Kommune, nu genopbygger vi huse i den stil, der lå. Og så fik man altså lappet de der karréer hen ved Laksegade, Dybensgade, Linkerstræde sammen, så man har det fine lille bymiljø op mod Nikolaj Kirke bevaret. Så kom turen til den anden side af gaden, I kan se derhenne. Og der ser I tre store glashuse.
Og dem er der jo ikke meget sjov ved. Da de skulle opbygges, der sagde banken, Landmandsbanken, som det var dengang, Danske Bank, at vi ville da også gerne bygge nogle huse, ligesom dem over på den anden side af gaden, i samme stil, så vi får repareret på skaderne og genskabt det fine gamle miljø. Men så sagde arkitekterne, nej, det ville de ikke, og det var prestige og så videre. Og så fik vi de der glashuse. Og det var trist. Og nu er der så det sjove, at banken flytter ud af det hele det store område og har solgt alle bygningerne til en tysk pensionskasse for læger i Vestfalen. Og de vil bygge hele det store område om til noget spændende og godt. Og det sidste af de tre glashuse, det er et af dem, som de skal bygge om. Og så har vi sagt til dem, kunne I så ikke prøve at genskabe det gamle bymiljø, ligesom Københavns Kommune gjorde over på den anden side af gaden. Så vi får lappet lidt på skaderne, og det håber vi virkelig, at de gør. Vi har haft to møder med dem, og de vil bygge huset om. Det skal ikke blive ved med at ligne det der glashus. Men vi håber sandelig, at de lytter til os og prøver at reparere på skaderne. Det vil være første gang, at man så, at man prøver at genoprette. Ligesom vi har naturgenopretning, så vil vi også gerne have noget bygenopretning, og det kan vi få derhen. Men nu går vi i Pilestræde, og I kan se, at det her det er også en rigtig gade. Den har liv og atmosfære. Nu er der måske lidt byggeri og så videre. Men der er forskellige huse, der er restauranter. Der er den atmosfære, som viser, at det er en gammel by. I kan også se, hvordan gaden kroger. Den går ikke lige. Og så kommer vi op her til Møntergade, og så ændrer gaden fuldstændig karakter. Nu kommer vi op til det store nybyggeri, som Egmont lavede i hele deres karré. Og det har virkelig gjort skade på byen. Det har ødelagt et helt bykvarter. Nu kommer vi op til hjørnet af Pilestræde og Møntergade, og der kan vi så se, hvordan man ødelægger en by. Her er der lavet et kæmpestort kontorbyggeri i 60'erne og 70'erne. Og prøv at se, hvordan Møntergade den ene side, liv, diversitet, smukke huse, en kro, en frisør og et galleri og butikker, der fungerer. Og så prøv at se på venstre side af gaden. Prøv at se lige fra hjørnebutikken her, så er alle butikkerne tomme. Og den der facade, den slår det hele i stykker, ikke? Brutalt og hensynsløst. Det her, det sker i 70'erne. Og Gutenberghus, som det hed dengang, Egmont, insisterede på at rive hele gaden ned. Og der også flytte dens forløb. Den gik lidt anderledes. Og så stille det her hus op, som de overhovedet ikke skulle bruge til noget. De har aldrig brugt 1 kvadratmeter af det selv, så vidt jeg ved. Det blev lejet ud lige fra starten. Og det er heller ikke dem, der bor derinde nu. Så det er bare at ødelægge en by. Og prøv at forestille jer, hvis hele København så sådan her ud. Hvis man gjorde det samme, man har gjort her med alle de andre karrierer, hvem vil gide komme til København? Det er bare at ødelægge en by. Det er ligesom at fælde en naturskov og så stille en plantage op i stedet for. Og det håber jeg aldrig, vi skal se igen. Men jeg må bare desværre sige, i mindre skala, er det det, der sker i Aarhus hver eneste måned. De river ned og bygger nyt og kalder det byfortætning. Og jeg ved ikke, hvordan man får det stoppet, hvis ikke der kommer en lov, der gør noget. Loft og resten af arkitekturbrøret opponerer ikke mod nye byggerier som sådan, eller kræver, at der skal bygges som i renaissancen eller barokken, men med et større fokus på, hvad han kalder Københavns sjæl. Det er der ifølge ham intet nostalgisk i, og det ses desuden i en række andre brancher. Jeg synes ikke, at vi skal bygge nye huse i nederlandsk renaissancestil, som Børsen, der ligger derop, eller i rokoko eller i barok, men i klassicistisk stil, som det, der kommer her, det er Københavns sjæl, og det er overhovedet ikke spor gammeldags, og det kan man bygge videre på. Og hvis du tager andre brancher, f.eks. bilbranchen, så kan du se en Fiat 500. Det er en bil, der kom frem i 1950'erne. Den er spritmoderne at se på i dag. Og den er jo ikke med til det, der blev lavet dengang. Den er større og smartere og bedre, men det er det design. En Morris Mini Cooper
Det er en bil fra, jeg vil tro, cirka 1960. Den er også dødsmart. Der er der ikke noget gammeldags ved den. Hvis du køber møbler, så vil du da gerne have klassisk design. Det er de dyreste og bedste møbler, du overhovedet kan få. Er det gammeldags? Nej. Er det nostalgi? Nej. Er det prestige? Nej, det er den ægte vare. Og det er det, jeg vil sige til arkitekterne. Tag det, der var godt, og prøv at videreudvikle det. Lad os få en mere klassicistisk byggestil, som er mere menneskevenlig. Men I skal ikke gå rundt og bygge et nyt Rosenborg og så videre. Det er ikke det, jeg synes, man skal. Kampen står alle steder, for der er masser af medspillere i den her branche. Arkitekterne skal tænke på en ny måde. Politikerne skal også. De skal sige, at naturmiljøet er en kæmpemæssig folkelig sag. Det er bymiljøet også, det er jeg helt sikker på. De har bare ikke lagt mærke til det. Og der er to store mangler ved lovgivningen lige nu. Vi har en fredningslov, der overhovedet ikke virker. Man kan ikke frede et helt område. Det er en fakt. Og man kan ikke nøjes med at frede en facade. Det er også en fakt. Og så, de huse, der ikke er frede, de er bevaringsværdige. Dem skal kommunerne tage sig af. Og København er en udmærket kommune. De har tænkt sig, tror jeg, at gøre det rigtig godt fremover. Men andre kommuner i Aarhus, der river man alle de bevaringsværdige huse ned. En stor løsning. Det virker ikke. Kommunerne er generelt ikke klædt på til at varetage kulturarv. Det er ikke noget, de spekulerer i. Der skal noget lovgivning i planloven. Man kunne sige, at de skulle alle sammen lave en bevarende lokalplan for deres gamle bykerner. Det var et godt sted at starte. Og der er meget andet. I Frankrig har man en lov, der gælder for hele Frankrig, om at man simpelthen ikke må rive ned eller lave om i de historiske bykerner. Og den har været der i over 50 år. Og det er grund til, at Frankrig er så fantastisk. Der er også noget økonomi, jeg tænker, ikke? Altså, Københavns Kommune kan måske få nogle penge ind ved ligesom at sælge nogle grunde, eller... Jeg tror, det er rigtig dårlig økonomi. Jeg tror, at de byer, der ødelægger deres bykerner, de mister meget mere, end de får ud af det. Byer som Odense og Slagelse og så videre, der har ødelagt de fine gamle torve, de får dårligere skatteborgere, fordi folk føler sig ikke trygge i de byer. De vil hellere bo i Korsør, end de vil bo i Slagelse eller Storø, fordi der er meget hyggeligere at bo. Det er måske arbejde i Slagelse, men hvorfor skal man bo i en kommune, hvor man ikke synes, der er særlig hyggeligt? Man taber ved at rive ned. Man skal være glad for det bymiljø, man har. Det er penge værd. Arkitekturbrødet vokser i størrelse på deres Facebook-side og deres forening. Det viser ifølge Loft, at der er folkelig opbakning til foreningens grundlag, og der i den brede befolkning er utilfredshed med måden, der bliver bygget på i senere år. Nu ønsker de, at de danske arkitekter skal vende sig væk fra de internationale tendenser, så man i arkitekturen igen kan se, hvilket land man befinder sig i. Foreningens seneste succes er, at de har fået et møde med boligministeren Kaare Dybvad, hvor de håber på at gøre ham opmærksom på de problematikker, nybyggeriet skaber. Men det, jeg meget gerne ville have, det var, at vi prøvede at bygge videre på en god dansk byggetradition. Vi har set det klassicistiske København, og det synes jeg, man sagtens skal bygge videre på. Og det, der er trist med meget af det nye byggeri, man ser rundt omkring, det er, at det kunne lige så godt ligge i Kina, eller Peru, eller Los Angeles. Der er ikke noget stedbundet ved det. Hvorfor ikke prøve at finde tilbage til de danske rødder og bygge videre på dem? Altså prøve at basere sig mere på stedets ånd og mindre på tidsånden. Det synes jeg må være en dejlig opgave for en arkitekt. Jeg ville da selv gribe den og prøve at se, om ikke jeg kunne videreudvikle det. Sådan, når jeg havde bygget mit hus, så kunne man se på det. Det der er et hus i Danmark. Det kunne man på alle huse indtil for 100 år siden. Jeg kan se et billede af en by, kan da straks se, om det er fra Danmark eller om det er fra udlandet, hvis det ellers er ældre huse. Så hvorfor griber man ikke den mulighed? Vi er så heldige, at vi har fået et møde med bolig- og indrigsministeren, og det skal finde sted her i maj. Og det er da en af de ting, vi vil sige til ham, det er, at planloven burde fremme, at vi genopfinder en dansk byggetradition og holder op med at bygge sådan en helt intetsigende, jeg ved ikke, om man kan kalde den international, eller hvad den overhovedet er, men den tradition, som alle de mange nye kasser er bygget i, det ville da virkelig være et fremskridt.